Goddag og velkommen hertil Dansk Marinecenter Bådeudstyr. Mit navn er Kevin, og vi besøger Martin fra Hempel. Et stort spørgsmål vi får, når det kommer til lige præcis jeres domæne, det er, hvad gør man med propelleren? For den bliver altid begroet om sommeren. Hvordan kan vi holde det til livs? Ja, hvad har du der? Den bedste løsning vi har er den her, der hedder Silic One Propel Kit. Silic One er et fouling release produkt, som er lavet af silikone, og det gør, at roer har rigtig svært ved at sætte sig fast i overfladen, fordi at det er en glat, og den er ekstremt velegnet til os propeller, fordi at der er så meget friktion omkring propellerne, så lige så snart der kommer rotation, så falder de simpelthen af. Ja. Det er vigtigt ved påføring, at man får slebet propellerne groft med kurven 40-60, så lægger man et lag light primer eller 2 på, så det dækker metallet. Når light primeren er nappetør, lægger man den første af de 2 i systemet på. Det er, den første det er tie-coaten, som er sådan en gul maling, der ligger i dåsen her. Og den anden det er så selve Silic One, og den findes så i sort i systemet her, så der er desværre ikke flere farver, men det er simpelthen det er den sorte, man ender op med. Ja. Yes. Okay. Nu har jeg selv set Silic One, og jeg må indrømme, når det bliver vådt, er det jo sindssygt glat. Ja, du kan næsten ikke sætte en finger på den, før den hopper af. Så fedt produkt, synes jeg. Og det jeg har set, det er meget svært at få ting at sidde på din propel med det her produkt. Korrekt. Så. Og der skal bare et lag på af hver her. Ja. Yes. Og hvordan holder det også til næste år, eller skal den lige have en genomfriskning? Du skal give den et enkelt lag af den sorte Silic One, når sæsonen er over, og den skal bare, som sagt, lige gøres rent. Ikke noget med en hård børste eller noget, tage en blød klud eller en svamp og lige vaske overfladen af, og så et enkelt lag af den sorte Silic One deri. Perfekt. Yes. Super. Super. Tak for det. Selv tak.